Nu er Birk klar til at tage en bid af en grøn chili. Så prøv. Spyt ud. Jeg spiste det. Ja, drik. Ej, Ikke, prøv at holde mælken ind i munden. Der skal mere. Jeg er med. Jeg kan ikke lide mælk overhovedet. Er det her mælk? Ja, det er det. Var det okay?